Her står en stor, flot rørhat. Det er den art, der hedder netstokket indigo-rørhat. Det er en af de rørhatte, der har orange rørmundinger, og som blåner kraftigt, altså indigo-rørhatte. Hvis vi prøver at skære den igennem her, så skal vi gerne se en kraftigt blånende reaktion her. Og det virker. Den er godt nok fyldt med orm, men blåne, det gør den. Og det går også hurtigt. Hvis vi prøver at brække hatten fra stokken her, så kan man også se, at man kan tegne på den her. Den blåner omgående, når man rører ved den. Netstokket indigo-rørhat er opkaldt efter det net, som sidder øverst på stokken her. Meget finmasket rødligt net på gul baggrund sidder nede af stokken her. Det er kombinationen af røde rørmundinger og net. Og så den tredje karakter, den har nemlig, at hvis man piller rørlaget af, så sidder det fast på en rød flade. I kan se her, der hvor jeg har pillet rørlaget fri. Rørene er gule, men det sidder på en rød flade. Det er faktisk den eneste af de her arter med net og orange rørmundinger, der har rørene siddende på en rød flade. De andre sidder rørene på en gul flade. Netstokket indigo-rørhat laver mykorrhiza med løvtræer, som i det her tilfælde lind, men også eg og bøg og sådan nogle træer. Og den kan vældig godt lide at vokse i parker på kirkegårde. Her sidder jeg på en kirkegård, hvor den sidder i en lindeallé. En vældig god spisesvamp, men den skal tilberedes.